faktisk fucking sulten. Vi har bestilt en røvlækker ret. En virkelig en islandsk delikatesse, prøv at se. Men vi får lige lov til at få sådan en lækker smagsprøve, før vi bestiller stegen. Ja, præcis. Hej. Det er hej og brændevin. Og We like. En lille gibbernavn her, siger jeg. Det er bare noget, vi godt kan lide. Jeg vil sige, det er det der med at gå ind til det med et åbent sind. Ja. Slet ikke så nervøse. Overhovedet, okay. Jeg vil lige gå der bare til den, når I er klar. Og så vi skal have så typisk på det. Det er ikke bare synge. Det skal altså... Yes. Var det min den her? Og så når man så har slugt fisken, så tager man det med. Okay. Skal man sluge også alt af det her? Ja, efter du har slugt fisken. Det var da egentlig vanvittigt, at det kan have sådan hvor det stinker! Far han er i gang, far han er i gang. Fuck, hvor det stinker. Nå, klar. Forklar duften. Far han græder. Jo, okay. Duften, den... Jamen altså, det er jo... Fuck, man, det lugter ligesom nejlakfjerder. Det lugter ren sprit, det her. Det lugter seriøst af sprit. Kan man godt spise det? Er det usundt? Fuck, du er hardcore, far. Nu er bare færdig. Men skal tykke det? Fuck, det er klamt. Hvordan smager Prøv det? at beskrive duften af det. Jamen, det lugter af ren sprit. Nejlakfjerder. Sprit. På duft. Men så for ligesom også når de ligesom tykker det, der skifter det lidt smag undervejs. Til noget Bliver rød. det bedre? Det vil jeg ikke sige. Ej, jeg er ikke. Bare kan ikke. Men så for og så tykke det, for det er sådan også konsistensen er lidt spøjs. Men jeg kan det heller ikke. Klar, vi gør det. Sørg for at tykke godt på det. Sørg for at småt tendens, altså få sådan den smag, den ændrer sig lidt. Sørg for at tykke. Tyk det. Ad, fuck det klart. Ja, bare tyk det. Jeg kan prøve det her. Jamen det skal du. Det er bare sørg for at tykke godt på det. Og så det simpelthen mærke, sådan det skifter smag. Fuck, hvor det var ulækkert. Fuck, hvor er det bare klamt. Ej. Ej, ad. Ad. Fuck, hvor er det ulækkert. Fuck, det var klamt. Jeg tror aldrig, at jeg selv med så klam en smag i munden, som jeg har lige nu. Ej, har du ikke det der drik? Har du ikke det der mix? Du må lige vente lidt. Du skal lige blive argumentet. Fuck, det er klamt. Det var som om, der var sådan en lang scene i min også. Ja, lige præcis. Det Der var var her til sådan en ren gummi, der Det skulle... er fucking ulækkert. Så en gang. Prøv sådan lige at beskrive lidt oplevelsen. Jeg havde det i tænderne. Fuck, mand. Oplevelsen var forfærdelig. Det er Det For at sige noget, der var godt ved det, så var at det var utrolig mørt. Men det kan også på den anden side være utrolig klamt. Præcis. Jeg vil sige, det var... Fuck, men jeg vil sige nok noget af det værste det lige nu, fordi man sidder bare med den der klamme smag i munden. Og seriøst, det går ikke rigtig småt, men også har en min næse og sådan noget. Det bliver faktisk værre og værre nu, fordi til at starte med, så var det mest bare brændevin, der smag. Seriøst, det har jeg ikke. Det var så elendigt, at brændevin smager godt. Præcis, det synes jeg fandme også. Jeg er meget enig. Hvordan smagte det? Det smagte bare så fucking klamt. Det smagte... Til at starte var det sådan lidt sprittet, men så gik det over til bare at være sådan smagen af rødden fisk, altså. Præcis. Men hold kæft, jeg siger... Glem det, mand. Du er lige så slemt selv, mand. Nej, mand. Nå, for helvede. Okay, ja, giv mig. Vores redningsmand. Giv os en thumbs up. We did it. Skal du have en blød? Vil du smage? Det er så sjovt.